På Folkemødet i år slår en række af samfundsdebattens stærkeste stemmer et telt op sammen. Vi kalder det Frihedens Station. Mit navn er Aya Fogh. Jeg er formand for Trykkefrihedsselskabet. I det Danmark, jeg kender, lader vi ikke totalitære religioner og ideologier lave indskrænkninger i ytringsfriheden. Mit navn er Kit Louise Strand. Jeg er medlem af Trykkefrihedsselskabets bestyrelse. I det Danmark, jeg kender, er det frie ord den vigtigste borgerrettighed, vi har. Mit navn er Marianne Stidsen. Jeg er formand for Ord mod Ord, Foreningen for Drenge og Mænds Retssikkerhed i samtykkesager. I det Danmark, jeg kender, der sætter vi ikke uskyldige drenge og mænd i fængsel. I det Danmark, jeg kender, er der lighed for loven, og man er uskyldig indtil det modsatte er bevist. Jeg hedder Karen West og har hele voksenlivet arbejdet for den klassiske feminisme. I det Danmark, jeg kender, opgiver vi ikke at være mænd og kvinder. I det Danmark, jeg kender, vil vi ikke tillade middelalderlige religioner og ideologier ødelægge den sunde ligestilling mellem kvinder og mænd. Jeg hedder Jesper W. Rasmussen, og jeg er formand for Dansk Regnbueråd. I det Danmark, jeg kender, er der 2 køn, og mænd kan ikke blive til kvinder. I det Danmark, jeg kender, giver vi ikke ødelæggende medicinsk kønsskiftebehandling til sårbare børn og unge. Frihedens Station er navnet på vores telt på Folkemødet. Det hedder sådan, fordi det Danmark, vi kender, er under pres. Vores værdier er i skred, vores ytringsfrihed og retssikkerhed indskrænkes af systemet, og vi er nødt til at kunne og ture tale om det. Og det gør vi i vores telt. Vi gør det, og vi tør det, fordi vi er nødt til, hvis det Danmark, vi kender, skal fortsætte med at være et Danmark, vi kan genkende. Ingenting består uden kamp, og ingen kamp, der er værd at kæmpe, er gratis. Heller ikke den, man tager på Folkemødet. Derfor har vi brug for din økonomiske støtte, og vi håber, at du kan afse nogle kroner, så vi sammen kan slå et slag for et Danmark, hvis værdier presses af alt fra vanvittige kønseksperimenter til toksisk feminisme, indskrænket ytringsfrihed og hastigt voksende antisemitisme. Du kan stå af på perronen på Frihedens Station under hele Folkemødet den 13. til 15. juni, såvel som på internettet, hvor vi livestreamer alle vores debatter. Vi glæder os til at møde dig på Bornholm, og vi håber på din støtte på MobilePay nummer 32 00 61 32 00 61. På forhånd tak for hjælpen. Vi har brug for den, og vi vil bruge den godt. På gensyn til Folkemødet 2024.